I dag skal vi prøve at kigge på et meget flot og velholdt eksemplar af en Combicam Country. Og det er den, der hedder eksklusiv, det vil sige, det er den, der har alt udstyret fra starten af. Men en brugt udgave her, det er ikke kun det eneste. Der er faktisk rigtig meget ekstra tilbehør, man også får med her. Hvis vi starter i køkkenet, så kan man se, at man får spækkebrættet på her, ikke? Også, som er en del af tilbehøret. Og så meget af det ekstra udstyr, man ellers får, det er noget af det, vi skal kigge ind i den, hvis det er. Vi tjekker lige den nye herovre, fordi den minder faktisk rigtig meget om den nye, når det er i forhold til, hvad udstyr der er med. Og jeg kan nævne, at der er et bagtelt med til den, ud over det her fortelt, som vi faktisk også kan se i baggrunden, som er en del af det hele herovre. Og så er der nogle ekstra sidelommer. Der er gummibunden, som også er vist på fortelt. Vi kan lige prøve at gå en tur rundt på den bagefter og så se, hvad der er med. Så der er rigtig meget tilbehør med til den model her. Derudover er der monteret to Thule cykelholdere. Jeg vil sige, den bedste af slagsen, kan jeg se her. Så man kan have to cykler med på tur også. Hvis vi ser herhen foran, så er den monteret op med gaskasse. Der er plads til en 5 kg fiberflaske og vanddunk herovre, så der har man det hele. Og derudover er der altså god plads til at aflægge forskellige andre ting, man bruger til teltet for eksempel. Selve vognteltet er i bomuld, den er i grå og beige, og den nye, som står herovre, den er så i grøn og beige, så det er ikke helt den samme farvetone, men selve opbygningen af teltet er fuldstændig det samme. Vi kan lige prøve at kaste et blik over i den her, men det her det er simpelthen selve forteltet, man ser, og den her den er monteret op med gummibunden her, som så er lynet fast til teltet hernede. Det er altså en af de ting, der følger med, og den går selvfølgelig hele vejen rundt og ind bag ved køkkenet herinde. Som sagt, selve forteltet. Vogntiltet vil være i princippet fuldstændig samme som det her. Der er gulvtæppet med, som der ses herinde. Stor kingsize dobbeltseng, den er 61x215, så den er altså oceaner af plads. Og så følger det her lækre bagtelt med, som er jo en ekstra udbygning igen hen over fiber. Gaskassen her foran, og der er mulighed for at kan hænge en sovekabine op, hvis man har brug for lidt ekstra plads. Og det er altså noget af det, som der følger med på den brugte derude. 109.900 for hele herligheden, og det skal virkelig lige opleves. Den står klar til udlevering, så kan kigge på.